Velkommen til denne videopræsentation af det nye bidetsæde fra CareBD. Vi vil med denne lille præsentation vise, hvordan et moderne bidetsæde fungerer, og hvordan det kan give dig en god og effektiv intimhygiejne. Såvel sæde som låg har indbygget soft close funktion. Vi vil nu vise, hvordan du benytter dig af bidetsædets vaske- og tørrefunktioner. Udover disse daglige funktioner er der ligeledes mulighed for at foretage en individuel tilpasning af følgende. Vandtrykket kan indstilles, vandtemperaturen kan indstilles og lufttørringstemperaturen kan indstilles. Udover dette er der mulighed for at indstille varmen i sædet. Disse reguleringsmuligheder fremgår af vores brugsvejledning samt Quick Guide. Rektal vask. Når rektal vask ønskes, trykkes på den knap, der har et symbol, der illustrerer en numse. Samt har betegnelsen wash. Når knappen for rektal vask aktiveres, kommer en blå vaskearm frem fra bidet og skyller dig i området omkring anus med tempereret vand. Prøv at placere dig godt tilbage på sædet og flyt eventuelt lidt rundt, indtil du mærker, at vandet rammer dig det helt rigtige sted. En grundig og effektiv vask af det rektale område tager normalt ca. 20-30 sekunder. Når du efter ca. 20-30 sekunder føler dig ren, kan du gå direkte videre til næste funktion eller trykke på stopknappen. Feminin vask. Primært for kvinder, men kan dog også anvendes af mænd. Feminin vask ønskes trykkes på den knap, som har et symbol, der illustrerer en rød kvindefigur, og som har betegnelsen Female Wash. Når knappen for feminin vask aktiveres, kommer en lyserød vaskearm frem fra bidet og skyller dig i det feminine område. Igen skal du måske rokere dig lidt rundt, indtil du mærker, at vandet rammer det rigtige sted. En grundig og effektiv vask af det feminine område tager normalt ca. 10 sekunder. Når du efter ca. 10 sekunder føler dig ren, kan du gå videre til næste trin eller trykke på stop. Lufttørring. Når du ønsker at blive tørret, trykker du på knappen, som illustrerer en varmluftsvane, som bærer betegnelsen Dry. Når knappen til lufttørring aktiveres, starter en varmluftsblæser, der sender varm luft ind i toiletkummet. Tørretiden er ca. 3-5 minutter. Efter 5 minutter stopper tørrefunktionen automatisk ved, at den begynder at blæse kold luft. Hvis du på det tidspunkt ikke føler dig helt tør, kan du trykke på tørreknappen på fjernbetjeneren en gang til og lade dig tørre i endnu et minuts tid. Udover de viste manuelle betjeningsmuligheder er Jasmine Care udstyret med en helt unik funktion, der muliggør indstilling af to automatiske vaske- og tørreprogrammer. Disse autofunktioner kan let indstilles til at dække dine personlige ønsker og behov. Selve indstillingen fremgår af vores brugsvejledning side 11. Når autoprogrammerne er indstillet, kan du få foretaget en komplet vask- og tørrecyklus ved blot et enkelt tryk på enten Auto 1 eller Auto 2. Når du føler dig tør, forlader du bidetsædet. Bidetsædet efterskyller herefter vaskearmene og slukker automatisk. Husk at trække ud, som du plejer.
Når du bruger dit nye BDSS vaske- og tørrefunktioner, er der et par gode råd og tips, som du kan have glæde af. Når du vil benytte BDSS vaskefunktion, er det vigtigt, at du sætter dig helt tilbage på sædet. Du skal også sikre dig, at du sidder lige på sædet og ikke skævt. Når du bliver vasket, er det også en fordel, hvis du kan læne dig lidt frem i overkroppen og eventuelt vippe lidt frem og tilbage. På denne måde bliver du vasket i et meget større område. Generelt er det vigtigt, at du samarbejder med bidetsædet og får vandet til at vaske dig det helt rigtige sted. Når du vil benytte dig af bidetsædets vaskefunktion, er det vigtigt, at du ikke ligger ned på sædet eller sidder skævt til den ene eller den anden side. Her følger nogle få rengøringsanvisninger. BD-sædet er et elektrisk apparat og må derfor ikke overhældes med vand. Rengøring foretages med fugtig klud, eventuelt påført lidt mild rengøringsmiddel. Selve toiletbrættet kan delvis aftages ved at løsne den låsering, der er placeret i brættets venstre side. Låseringen skubbes op, og sædet kan delvis aftages, og herefter aftørres med en fugtig, opvredet klud. Når brættet sættes fast igen, er det meget, meget vigtigt, at låseringen trykkes helt ned, til den afgiver et lille klik. Cirka en gang om måneden skal vaskearmene rengøres og afkalkes. Træk forsigtigt vaskearmen ud til stop. Hæld lidt eddike eller mild citronsyreopløsning på hele vaskearmen. Lad det virke i 5-10 minutter og efterskyl med vand. Brug eventuelt en gammel tandbørste til at fjerne fastsiddende snavs og kalkrester. Et bidetsæde er en helt ny måde at klare den intime hygiejne på. Du må derfor forvente, at det tager nogle dage, inden du er helt dus med bidetsædets funktioner. Har du spørgsmål til brugen af dit bidetsæde, står vores telefonnummer i brugsvejledningen, og du er naturligvis altid velkommen. Vi håber og tror, at du i det daglige vil få stor glæde af dit nye bidetsæde.